For en god ordens skyld, så vil jeg bede alle børn om at holde sig lidt væk fra det træ, der er her ved havnebassinet. Så vil I ikke hjælpe mig med at råbe efter mig? Julemand, velkommen her til Bogense. Julemand, velkommen her til Bogense. Så starter vi nu. På loftet sidder nissen med sin julegrød, så god og sød. Han nikker og han spiser, han er så glad. For julegrød er hans bedste mad. Men rundt omkring så alle de små rater, og de skatter, og de skatter. De vil så gerne have lidt julegaver, og de danser rundt i ring. Det var sådan en lang tur fra Grønland og helt hernede, men det var virkelig sjovt at se alle de søde børn her. Og lige det, så skal vi synge, tror jeg nok. Så jeg tror, vi starter med en sang. I har en styr på det musik, der er, når vi skal synge. Det kimer nu til julefest. Og I har vist alle sammen fået et papir, I kan synge efter. Så nu går vi rundt om juletræet, og så synger vi alle sammen, det kimer nu til julefest.
Det var godt. Så tror jeg, det er lige om lidt. Nu skal vi se. Skal vi se, om vi har nogle gaver herovre? Jeg tror, det er herovre.